Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvordan I får en snor med hele vejen rundt, når man har 2 farver. Så har man hele tiden den man ikke bruger, den ligger man nedenunder her. Nu bruger jeg ikke den hvide lige nu, så nu skal jeg så til at bruge den hvide. Trækker den med, og så bytter jeg og tager den røde under. Så ligger den nederst nu. Det for at man ikke har alle de der snore om bagpå, når man er færdig med sit arbejde. Så tager jeg den igen her. Nu skal jeg have skiftet farve, så tager jeg den røde. Og så bytter jeg. Så skal jeg ned under den hvide. Så bliver det nemlig sådan noget. Så får den ikke den der, lige der snore om bagpå. Den bliver lidt mere tyk, men det synes jeg ikke gør noget. Nu skal jeg bare lige have den hæklet færdig.